Gabla bop bop. Åh, elsker jazz. Goddag og velkommen til alle sammen til endnu en episode af Offseason. Vi er nu til uge 2 af fase 8, og vi er tilbage til at starte alle episoderne med fladbænk. Det er super spændende. Dagens episode bliver en lille smule kortere. Den her uge, den har været lidt semi, lidt mærkelig. Den startede ud med den her dag, hvor jeg kun fik fladbænk. Min højre skulder var lidt mærkelig. Det er, jeg fik ikke et problem, jeg har, men det er noget, der sådan popper op en gang hver anden, tredje måned måske, og så går det lige 3 dage, hvor jeg ikke kan lave nogle trækbevægelser. Sådan noget som rack pull-laterne. Bryst kan egentlig godt træne, skulder kan egentlig godt træne, men det er sådan, hver gang der, man kan sige, der er noget, der hænger i min arm, så er det som om, jeg får et, ikke et stød, men jeg får, man kan sige, en følelse gennem min arm, som får mine hænder til at slippe, og så kan jeg ikke rigtig holde fast på noget. Det er en meget mærkelig følelse. Det sker ikke så ofte, så det er okay. Men det var det, der skete den her uge, som også lidt viste, hvordan en uge det ville blive. Hvad hedder det? Dag 2, det var faktisk en okay træning. Jeg havde stadig lidt problemer med min skulder, da jeg skulle lave sådan noget som rumænsk dødluft. Igen, der kan ikke hænge noget i den, så jeg var nødt til virkelig at sætte min skulder. Man kan sige, virkelig sætte den på plads, i stedet for at lade dem hænge, som det man kort normalt skal gøre, når man laver rumænsk dødluft. Så det var også sådan lidt irriterende. Kæmpede mig igennem, da det blev egentlig en okay træning. Jeg tror vist kun, jeg også fik filmet en 2 øvelser. Dag 3, overkrop igen. Egentlig det samme skete. Jeg var nødt til at lave nogle øvelser, der man kan sige, min skulder kunne lave. Så jeg lavede en masse bryst. Jeg lavede en enkelt sæt mere, tror jeg, på de øvelser. Hvad hedder det? Jeg havde på et andet overkropsdag på dag 3. For man kan sige, at få lidt mere volumen, nu hvor jeg havde misset så meget på den første dag, hvor jeg kun havde lavet, 4 sæt bænk. Og så sammen gjorde jeg lidt med sådan ryg igennem ugen, så jeg lavede lidt mere volumen på de andre 2 overkropsdage, jeg havde, for at, man kan sige, stadig jeg kommer på den volumen, jeg nu skulle. Jeg kom ikke op på den sådan helt samme volumen, men stadig lidt smule højere, end det havde været, hvis jeg bare havde lavet de normale træninger. Så det har været sådan lidt en mærkelig uge. Jeg har også været lidt sådan off. Jeg tror, det var, den her træning. Ellers var det den anden, underkropstræning. Der lavede jeg 1 øvelse, så gik jeg ovenpå. Det var den anden underkropsdag, kan jeg lige huske nu. Så den her træning var egentlig meget fin, men den anden underkropsdag, som kommer efter den her, der startede jeg ud med at komme op om formiddagen, vil jeg fundet, at jeg ikke er så stor fan endnu. Jeg vil gerne have lidt mere mad i mig. I kan også se, i løbet, hvis I kigger på mit ansigt efter sættene sådan i løbet af videoen, så vil jeg også se, jeg er ikke sur. Jeg ser sådan lidt skuffet ud, mest over mig selv, fordi mange af sættene bare føles tunge. Fys nederen. Så det har været en lidt mærkelig uge. Men den anden underkropsdag, der lavede jeg rumænsk dødluft til at starte med. Det gik rigtig fint. Jeg ramte en PR. Der var overskud, så tænkte jeg, at det bliver sgu en fed træning. Så gik jeg ovenpå. Så skulle lige til at begynde på en øvelse, jeg ser rigtig meget frem til at lave. Smith Machine Squats, men det var bare sådan, da jeg satte den og tog min vægtløftningssko på, så var det bare, så røg alt min energi fuldstændig. Så jeg havde ingen energi til at fortsætte træning, så jeg var nødt til at tage hjem. Og så vendte jeg til om aftenen, hvor jeg nu begyndte at træne sådan oftere, end jeg gjorde før. Og så havde jeg en rigtig fin træning. Så igen, endnu en lidt, man kan sige, irriterende ting, ligesom dag 1. Og det var egentlig sådan, det lidt skete resten af ugen. Mange af øvelserne var lidt mere off, end de plejede at være. Og det blev bare sådan lidt irriterende. Så det har været lidt mærkeligt ud, selvom jeg har ramt en masse PR, lavet progression af de forskellige ting. Så ja, det kan godt være, at jeg er lidt hård mod mig selv, men det synes jeg også lidt, man skal være. I hvert fald, det har jeg i hvert fald altid været sådan. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det, men det har jeg været. Så jeg tænker også lige, vi kunne snakke lidt om træningen en lille smule. Den her er stadig rigtig ond. Hvis der er nogen, der har lyst til at lave den, så vil jeg anbefale at gå ind på Eugene Tio's Instagram. Jeg tror, den hedder Coach Eugene Tio. Jeg kan godt være lige smidt op på skærmen. og der har han vist en video omkring, hvor han forklarer, man kan sige, hele, alt hvad man skal gøre for at lave øvelsen korrekt. Og det er en dræber, specielt hvis man aldrig har lavet den før. Så man skal lige vende sig til den, fordi det er, som jeg også sagde i første video, hvor jeg havde den med. Det er en øvelse, som man kan sige består af en bevægelse, som mange ikke er vant til at lave. Altså en, man kan sige forkorter glutene, samtidig med at man har en fleksion i knæet. Og det er generelt ikke rigtig en bevægelse, man er vant til. Så jeg er nu i hvert fald kommet til dagen, hvor det var lidt
mærkeligt. Og som se, jeg ramte 4x6 med 132,5 med re-1, cirka på alle sæt, hvilket er rigtig fint. Langt mere volumen, jeg nogensinde har ramt på det. Jeg tror, jeg endte sidste fase med 3x6 med 130, så jeg har et helt sæt mere, plus 2,5 kilo på alle sættene. Det er en stor progression, og det er rigtig, rigtig meget mere volumen. Okay, godt ansigt. Jeg så lidt tvivl der, men som jeg husker det, så var det meget fint. Så det er meget fint sæt. Så videre til overhead press, der lavede jeg også en lille smule progression. Der er 2x5 med 54,5, så 2x5 med 52,5. Ugen før, der havde jeg lavet 4x5 med 52,5, så de første to sæt, der fik jeg lige 2 kilo mere på. Ikke det super meget, men jeg tror, jeg laver stort set den samme fejl hver eneste gang, jeg har overhead press på mit program, at jeg kommer til at starte for tungt, så jeg kan mulighed for at lave lige så fast progression, man kan sige, fra uge til uge. Best case scenario, det ville være, at jeg havde lavet alle 4 sæt af 5 med 54,5, men da jeg var færdig med andet sæt og havde måske en halv i mig, altså så rier af 0,5, så der var måske en næste gentagelse, så tænkte jeg mig nødt til at gå ned væk for at, ja, for at kunne få de sidste sæt. Så en anden, jeg også er blevet lidt glad for, det er normale dumbbell chest press. Jeg glemte faktisk i U1 at se, at Morten han havde sat et tempo på. Og så tænkte jeg, fuck, fordi i første uge, der havde jeg følt det sindssygt godt med bare et meget kontrolleret tempo. Så gik jeg, ind i ugen og lavede det samme tempo, og så føltes det bare helt elendigt, så det var også meget fedt. Og det er ligesom det der med, at hele ugen har været lidt nederen. Der har været sådan mange øvelser i løbet af ugen, der har gået meget dårligere end sidste uge, og det er ikke fordi, jeg ikke har, man kan sige, sat mig selv optimalt op til en træning. Jeg har fået spist, jeg har fået ramt alle mine kalorier, jeg har fået slappet af, jeg har fået min koffein, som jeg plejer. Så jeg er ikke helt sikker på, hvad det har været. Det kan godt være nogle af de dage, hvor jeg har tænkt, okay, nu er jeg virkelig klar. Jeg har fået spist rigtigt, altså mine forventninger har været for høje til en træning. Det kan også ske nogle gange. Det er der måske nogle af jer, der kender, hvis man har for høje forventninger til en træning, så kan man blive dårlig og omvendt. Så jeg tror egentlig, det var det. Igen, episoden var ikke så lang, men jeg tror jeg bare gerne vil sige mange tak, fordi I gad så med. Hej.